Det er A og A, der undersøger landbruget. Danmark er kendt for sit smukke landbrug og vores fantastiske marker. Men er det nu sandt? Vi er taget ud for at udforske, hvilke sygdomme der gemmer sig under overfladen. Her står vi ved en af de mange millioner marker, der er i Danmark. Og denne mark er en kartoffelmark. Og selvom denne mark ser helt uskadelig ud, og denne kartoffel ser helt fin ud, er kartoflen faktisk den mest udsatte planteart i Danmark. Og en af de sygdomme, der tager livet af mange kartofler hvert år, er kartoffelskimmel. En svampesygdom, der er utrolig farlig. Vi har en plantesygdom, og vores problemformulering er, hvordan påvirker plantesygdom det danske landbrug? Vi vil mene, at det gør selvfølgelig planterne syge, er dårligt økonomisk, man kan få dårligt helbred af det, og man kan blive sagsøgt, og der er jo sådan tit orme, der kan komme i og sådan noget. Og det er bare virkelig ikke godt. Vi har nogle underordnede spørgsmål om plantesygdommene og hvordan man slipper af med dem. Men de er jo forskellige fra plante til plante. Men noget af det mest basale, man kan gøre, det er, at du kan bruge nye marker. Og selvfølgelig er der også sprøjtemidler, som kan dræbe de forskellige plantesygdomme. Planterne er også lette at mistrives, fordi at hvis man ikke giver dem nok gødning eller vand, eller der bare er noget basalt galt med ens mark. Jeg vil også fortælle jer kort om biodynamisk landbrug. Der er gødninger og sprøjtemidler ikke tilladt, men det er dog i orden, hvis at det er med f.eks. lægeplanter og kogødning og formalet kidsel. Det bliver dog meget, meget stærkt fortyndet med f.eks. husdyrsgødning. Og det her biodynamisk landbrug blev faktisk opfundet af en filosof, der hedder Rudolf Steiner. Rudolf tror på at behandle planter med både fysisk og kosmiske kræfter. Han mener, at selve det biodynamiske landbrug skal fungere som et harmonisk levende organisme. Økologisk landbrug minder utrolig meget om biodynamisk landbrug. Men forskellen er dog, at de overhovedet ingen former for sprøjtemidler eller gødning må bruge. Og hvad man så gør for at lade være med at få plantesygdomme, det er, at du gror nogle sorter, der er resistente over for f.eks. svampesygdomme. Og det betyder, at der kun kommer svamp eller sygdom i stænglerne og i bladene. Hej, mit navn er Birgitte, og jeg kommer fra Landbrugets Forening. Hej, jeg hedder Elisabeth, og jeg kommer fra Stengården i Bregnerød. Men sig mig, Elisabeth, hvad vil du gøre, hvis du havde en normal bondegård? Nu har du en økologisk en. Men hvad kan du gøre som normal bondegård for at komme af med de her slemme plantesygdomme? Jo, altså en normal bondegård vil normalt bruge almindelige kartofler, men så vil de bruge sprøjtemiddel til at komme af med kartoffelskimmel, som er en af de meget udbredte sygdomme. Hvad vil du så gøre, hvis der allerede er sygdomme i kartoflerne, som f.eks. kartoffelskimmel? Kartoffelskimmel, når kartoflen først er blevet inficeret, kan man desværre ikke komme af med den. Det er for sent. Man kan kun forebygge. Hvad vil du så gøre for at forebygge? Jeg vil bruge en kartoffelsort, som er modstandsdygtig til kartoffelskimmel. Og på den måde kommer kartoffelskimmelen kun op i bladene og stænglerne. Hvor mange gange sprøjter en normal bondegård om året? Jo, altså, jeg vil sige, at de sprøjter cirka 7 gange om året, for at være helt sikker på, at kartoffelskimmel ikke kommer op i kartoflerne. Kan du fortælle mig om Rhizocornarinum og Tithamus salami? Jo, altså, de gør roerne rodbrand, og de angriber roernes rødder. Den findes i jordbunden, hvor de angriber de spirende roefrø. Det betyder, at roefrøene de dør, inden de får lov til at spire op. Og hvis det så endelig skulle ske, at roerne ender med at spire op, bliver de mørke, ulækre, og man kan ikke bruge dem til noget som helst. Altså, hvad kan man gøre for at forhindre det her rodbrand? Jo, der er noget jord, man kan finde, som er modstandsdygtig til denne roesvamp. Fordi de har indhold af mikroorganismer, som modkæmper sygdom. Spændende. Det er virkelig, virkelig spændende.
Det afhænger meget af jordens fugtighed, temperatur og næringsindhold. Og endnu en gang tak Elisabeth, fordi du gad komme og dele din viden med os. Det var mig en fornøjelse, Birgitte.